Velkommen til tredje del af Signe-terminalerne. I denne del vil jeg gennemgå opkald til en anden terminal i samme talegruppe med kendt ISSI-nummer, med vognnummer via telefonbog og en kort orientering om at modtage opkald i simplex eller duplex. Alt sammen i forhold til Region Midts valgte opsætning af Sepura-terminaler, som jeg har fundet ud af, det er lige nu. Hvert køretøj er normalt samlet i en talegruppe. Det vil sige, at der er to måder, man kan kalde op til markeren på. Det ene er, den nemmeste måde, det er at trykke PTT-tasten ind i siden af radioen, og så taler man, og når man er færdig med at tale, så slipper man tasten, og så kan man lytte på kollegaens svar tilbage. Det er den her almindelige walkie-talkie-måde. Den eneste ulempe er, at signalet sendes ud af højttalerne på alle de terminaler, som er tilmeldt talegruppen. Det betyder, at pårørende, der sidder i ambulance førerhus, kan lytte med, og hvis chaufføren sidder i førerhuset, vil også kunne opstå interference imellem hånd- og vognterminalen. Den anden måde at gøre det på, det er selvfølgelig, at man skal være klar over, hvordan radiosystemet er bygget op, og så er de bygget op på den måde, at alle vognterminaler, deres ISSI-nummer, det er det, der sidder oppe i øverste venstre hjørne, ender på 0. Hvis det ender på 1, så er det den med den højeste uddannelse i talegruppen. Ender den på 2, så er det assistenten, og ender den på 3, så betyder det, at det er den indsatslederradio, som der er ekstra monteret i akutbiler og i akutlægebiler. Nå, men tilbage til, hvis du skal kalde din marker op. I det her tilfælde kan du se på billedet, så er det en behandler. Det kan du se både fordi hans terminal ender på 1, på ISSI og nummeret op i øverste venstre hjørne, og du kan se det på den blå forside, der er på hans håndterminal. Han skal kalde sin marker, og det er assistenten, så han trykker 2, og så kommer der frem på displayet, kald eller annullér, og så kan man ved at trykke funktionstastet kald eller den grønne telefontaste, kalder man op til sin marker, og så kan man bruge håndterminalen som en almindelig telefon. Når man er færdig, så trykker man afslut på funktionstasten eller den røde telefontaste. Opkald til en anden terminal med kendt nummer. Alle sine terminaler har jo deres eget ISSI-nummer. På billedet ser du ISSI-nummer, som hedder 54 4 91 92, og de 4 sidste cifre er Signe-radions opkaldsnummer, i det her tilfælde 91 92. På det viste billede er det terminal 1481, som kaldes. Man indtaster de 4 cifre, tryk funktionstastet kald, og afslut ved at trykke afslut eller ved at trykke på den røde telefontaste. 1481 er ambulance 3283 Nørre Snedes behandler. Opkald til en anden enhed med kendt vognnummer, det vil sige vognnummer og talegruppe er jo sammenfaldende nummer. Indtast de 4 cifre, som der er i vognens nummer, tryk funktionstaste, så er du oprettet på samme vogngruppe, og når man er færdig, kan man afslutte ved at trykke på rød telefontaste. Hvis terminalen er kommet over til en talegruppe, som ens terminal ikke normalt tilhører, så tryk 5, hold den inde i et kort øjeblik, og så springer terminalen tilbage til det, de kalder lyngruppen, som er terminalens standardopsætning. Og kan du ikke huske det, skriv batteriet ud, sæt det igen, og så starter den op i grundsætningen. Opkald til en anden enhed via telefonbog i menulinjen. Telefonbogen findes i menulinjen. Det er der, hvor du bladrer ned med de 4 piletaster, og ved hjælp af de 2 funktionstaster i højre og venstre side, i forhold til den tekst, der står på displayet, så kan du bladre rundt i telefonlisten. Den er mega lang. Over 900 terminaler. Hvis man skal have fat i en bestemt terminal, kan man forsøge at skrive noget i søgefeltet, som kan reducere antallet. Hvis man skriver AMA, så er det kun assistentterminalerne, eller hvis man skriver AMB, så er det kun behandlerterminalerne. AMV, så er det kun vognterminalerne. Når man får fundet den rigtige terminal, man vil give et opkald, så kan man på funktionstasterne trykke detalje, og efterfølgende trykker man opkald. Det er en besværlig måde at lede på, men det er den eneste måde, jeg sådan lige umiddelbart har kunne finde ud af at bruge den her søgefunktion på. Svar opkald i simplex eller duplex. Alle opkald fra vagtcentralen er altid i simplex, som er den her walkie-talkie-måde, hvor der kvitteres ved funktionstasten, men PTT-tast skal anvendes, når du taler. Alle andre opkald, der kan du selv vælge, om du vil anvende simplex, eller om du hellere vil anvende duplex, som den måde, du bruger telefonen på. Duplex-opkald kan svares ved at anvende de 2 telefonknapper, den grønne og den røde på fronten. En meget simpel måde at gøre det på. Og når du er færdig, afslut opkald ved at trykke på den røde telefonknap. Vi har nu været igennem forskellige måder, hvor man kan lave opkald på terminalen.
i næste afsnit, afsnit 4, gennemgå skadestedssæt og talegrupper. Men husk, den bedste måde at lære terminalen at kende på, det er at bruge den i din hverdag.